NOV Flexibles er en virksomhed, som laver komplekse, fleksible rørsystemer til olieselskaber over hele verden. Dels bliver der brugt rørledninger til at producere olien og gassen fra havets bund og op til selve platformen, men der bliver også brugt en masse rørledninger til faktisk at injicere gas og vand ned i reservoiret, hvor man så kan opretholde trykket i reservoiret. Derved vil man så kunne blive ved med at producere olien og gassen i længere tid. De her rørledninger, de skal kunne holde til nogle meget store tryk. De skal kunne tage nogle meget høje temperaturer, de skal kunne modstå mange kemiske forbindelser, og de skal kunne anvendes på store vanddybder. Og for at sætte det lidt i relief, så taler vi om tryk på mere end 500 bar. De dæk, man har på sin bil, de kan holde et tryk til ca. 2,5-3 bar. Temperaturen kan være helt op til 130 grader Celsius, så vi taler altså om noget, der er varmere end kogende vand. Og vanddybderne, vi kan komme ned på, er helt ned på 2 km vanddybde. Så man kan jo forestille sig, at man går en tur ud af landevejen 2 km, og så er det lige så langt, som vores fleksible rør hænger ned fra et skib eller en platform. De fleksible olierør, som vi sælger, det er ikke en hyldevare, som man kender den fra supermarkedet. Det vil sige, at vi kan ikke bare færdigproducere røret på forhånd. Hver rør er ligesom unikt. Når man har med fleksible rør at gøre, så bliver det udsat for ret mange forskellige ting, som vind og strømforhold og... Det vil sige, at de fleksible rør her, de bliver udsat for nogle forhold, som vi som ingeniører skal kunne beregne på og tage højde for og se om, kan vores rør holde til det, som kunderne de ønsker, det skal. Jeg synes, det er enormt interessant at få lov til at sidde og beregne, og man er meget teoretisk på sin generelle hverdag. Men når man har været en lille halvanden time, så kan man tage op på fabrikken og få lov til at føle og røre ved de ting, man sidder og beregner på, og også følge med i, om de holder sig inden for det, som man selvfølgelig specificerer, der skal beregnes, men også, at man kan lære noget fra det produkt, som man lige pludselig bliver håndgribeligt frem for, at man har det på et stykke papir. Fordi der er jo nye ingeniører, som kommer op og er meget glade for at få en praktisk tilgang til tingene og sige, om okay, man har måske ikke så meget idé om, hvad der kan lade sig gøre og hvad der ikke kan lade sig gøre, men det får man så hen ad vejen, og nogle gange kan man hæve hinanden ved at deltage i herlighederne. Jeg vil sige, typisk for det bedste resultat ud af at informere hinanden om de problemstillinger, man har i sin verden, og så dele det med hinanden, og derfra finde ud af, hvordan skal man egentlig komme videre. Jamen, samarbejdet mellem ingeniørerne i NOV og på tværs af afdelingerne generelt fungerer rigtig, rigtig godt. Vi er et enormt ungt team, så vi har enormt mange fælles interesser, både i at arbejde og uden for arbejde. Man skal vælge at blive ingeniør i NOV Flexibles, hvis man er til en virksomhed, som er i rivende udvikling, og man godt kan lide at have noget med innovative produkter at gøre, og man samtidig også kan lide at være i en virksomhed, der er dynamisk og kan lide at samarbejde på tværs af forskellige faglige områder. Og så er der ikke en dag, der er ens. Der sker altid noget nyt, og det synes jeg er enormt interessant og enormt spændende. NOV er en produktionsvirksomhed, som vi desværre ikke har så mange tilbage i Danmark. Så hvis man har lyst til at kunne følge sit produkt, fra man sidder med det på tegnebrættet og regner det igennem og designer det, til at det rent faktisk står klar til, at der kommer en kunde med et skib og henter det, så er det helt fantastisk. I NOV Flexibles ansætter vi i høj grad mennesker, som lader sig måle på tre dyder. Vi har kompetence, vi har attitude, og vi har værdiskabelse. Og hvis jeg skal prøve at uddybe lidt omkring de her tre dyder, så er det meget vigtigt for en virksomhed som NOV Flexibles, som er dansk og dermed placeret i et område, hvor vi har høje omkostninger, men skal operere på global plan, at vi har nogle mennesker, som selvfølgelig har kompetencerne til at udfylde det fagligt meget krævende job, det er at være i en virksomhed som NOV Flexibles. Vi har brug for nogle mennesker, som også synes, det er sjovt at arbejde i en virksomhed, hvor der stilles store krav, og nogle folk, som ønsker at yde en høj indsats i det daglige arbejde, for at vi kan klare os i den globale konkurrence. Og det her attitude selvfølgelig er en meget vigtig del af det. Og sidst men ikke mindst, så er det jo vigtigt for os, at den enkelte medarbejder ser en glæde i og en lyst til at skabe noget af værdi. Når man kommer om morgenen,
er det vigtigt, at man efter en god dags arbejde føler, at man også har bibragt værdi til virksomheden, og at man så faktisk også har bibragt værdi til virksomheden. For det er klart, at i sidste ende er summen af vores fælles indsats jo det, der skaber værdierne i NOE Flexibles.